en tekst, som er forskellig fra det, jeg lige læste ved, det at den er tekst, som at det er et helt kor, der siger nu. Altså ligesom i for eksempel i græske tragedier, at der er et kor, der står og kommenterer på, hvad der i øvrigt sker. Så det er meningen, at den her tekst, den skal ligge som en undertekst gennem hele min næste bog, og ligesom er den, altså, som den slags ja, grundlag for resten af bogen. Så. Og teksten og bogen hedder Havet er en scene. Så det er ligesom meningen, at den tekst er sådan en eller anden ja, mærkelig flydende underlag under resten af bogen. Og jeg vil ikke læse den hele, for den er ret lang, men jeg vil læse noget af den. Elsker, elsker ikke er en drøm. Elsker, elsker ikke din strøm, der finder sin form. Dybere, tungere, frækker, de taber og griner, de vinder og gaber, og vinmørke mainstreamer, og bækkene bliver til en å, så de kan gå på vandet, så de kan gå på det, der er givet, de går på havet, livet, der finder sin form. Det er en rytme, og stormen er en drøm, de ikke vågner op fra. De taler om det, mens virkeligheden sidder under neglene på dem. Mens uvirkeligheden sidder sammen med virkeligheden under neglene på dem. Kolde og varme. Når stammen falder, så falder den ned over æblerne med et brag, med et brøl, og de må lægge deres bølger på plads på freden, den modsatte fred, mens tiden gør det, den er god til, og fluerne samler sig om deres mund. Måske kan de spises, fluerne samler sig måske om deres mund. De føler et slægtskab med evigheden, der sandsynligvis ikke er belæg for, men hvad skal de gøre? Tiden elsker dem ikke, og de elsker ikke tiden. Ikke nok, men de har ikke andet. Ikke andet ved hænderne kolde og varme. Derfor bliver de ved med at prøve at lukke visken og sukken og brølen ind i fraser. Derfor bliver de ved med at forsøge at sprede samtidigheder ud i tid. Sådan er instrumenterne. Det er en symfoni, de ikke vågner op fra. De taler så højt og hurtigt, som de kan, og imens stiger havene, falder æblerne, imens falder retten og folk. Bliver mere og mere muljord. Maskespil, de er en masse værd, mens de græder. De springer op, og de falder ned som mennesker. Mennesker, de har gjort flere ting, der i massivitet og intriganthed næsten kan måle sig med havet. Tårnhøje bølger af udveksling, det er rytme. Det har de gjort, og mens det ene ord bliver til et andet, brister en boble ud i den næste. De taber tråden, og tråden taber dem, og alligevel bliver bækkene til en flod, og de kan følge broen. Markedet er den seneste drøm, de har haft, den virkeligste, de taler om det, og det siger mere til dem end tusind ord. Og mens de lærer og græder, går nye bølger fra havet op af drømmen. Den ene mainstream bliver til en anden, og er havet blot en flod, der brænder i begge ender. De lærer at spørge og lyve og dømme og drømme, og bliver til mennesker frem og tilbage. Nye mennesker, de lærer at strømme, nyere og nyere og nyere mennesker, nemmere, sundere, lækrere. Sådan er instrumenterne, og stormen ryger deres smøger for dem. De spreder ud, mens det, de i virkeligheden drømmer om, er forevigelse. Hver og
en hele og fulde, det er en drøm, og den fletter dem sammen i lange, lange haler. Hele og udelte, det kunne de lide. Lange tråde, der vikler sig ind i andre floder flere gange. De taber og griber andre og andre tråde. Alene forestillingen om, at andre mener noget andet, er nok til, at de hver især føler sig som ofre for en fremmed grum konsensus. Børn af tiden, små bitte børn af tiden, de vil indkapsle solens alt for sindssyge energi. Og mens de græder og ler, bliver bækkene til en å. Og tiden gør det, den er god til, igen og igen. At de ikke behøver at dømme, at de ikke hierarkiserer blot, fordi de skældner dråbe for dråbe. Det er sammen med forestillingen om retfærdighed en af deres allerældste drømme, allerældste og mest potente drømme. De vrider hænderne mod retsstaten. De arbejder med mennesker, så de må flette det af løgn og sandhed. De må flette det hele af tro og tvivl. Er de det værd? De vrider hænderne, og den ene tråd bliver til en anden. Hvad skal de gøre, når grenene flyder sammen i en tåge? Hvad skal de gøre, når havet bare deler sig i dråber, dråber, dråber? De tror sandsynligvis, de skal vælge mellem identitet og forskel, mellem bølge og partikel, mellem bevægelse og fast form. Det er en inkonsistens i huden, og hårene rejser sig. En inkonsistens i huden, og havet, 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 havet rejser sig. Stormen er oppe i tyven. Hvordan skal de tænke, når det altid suser for ørerne? Skulle de bare tage deres sovepille? Nu, det kunne de. Deres